Hej, det er Søren ude fra Agrarfreak. Jeg står her med Daniel fra Nordisk og har lige et par hurtige spørgsmål. Daniel, jeg håber, du kan fortælle lidt om nogle nyheder fra Nordisk den her sommer. Jamen bestemt. I har jo præsenteret vores klassiske bomuldsserie, og der har vi så videreudviklet på den og lavet en ny serie, der hedder Midgård, som er modulopbygget telte, og vi har et her, som er et centertelt på 9 kvadratmeter. Det kan også fås i 20 kvadratmeter, og så kan man så koble mindre telte på, et 4,8 kvadratmeter eller et 5,6 kvadratmeter, som står ved siden af, så de kan enten stå alene eller sat sammen med teltet. Og det er jo ret spændende for de familier, som gerne vil udvide pladsen i teltene, sådan at de ligesom har mulighed for at have et børneværelse, eller et køkken, eller et sæderum, eller et eller andet man har. Og de er stangfri i midten. Det vil sige, at alle stænger går rundt langs kanten op, i stedet for at stå i midten. Og det giver nogle helt andre indretningsmuligheder også. Så 4 døre, ingen centerstænger, tilkoblingsmuligheder. Den er sjov. Så det er et bomuldstelt, du har snakket om nu. Så hvad er forskellen, eller fordelen på at have et bomuldstelt, nu har vi det her lækre solskinsvejr, i forhold til et klassisk polyestertelt? Jamen det er helt klart åndbarheden. Altså den åndbarhed, man kan få i bomuld, er helt klart det bedste at foretrække i varmt vejr. Det er både når vi er sydpå om sommeren, eller en god dansk sommer, så har man fordelen, at teltet indeni næsten føles køligere end udenfor. Og det er på grund af den åndbarhed, bomulden kan give dig. Det er der ikke andet, der kan. Samtidig med det, så er det også vandtæt. Det har et meget imponerende vandtøjtryk på 300. Og det lyder ikke af noget som helst, men det er faktisk nok, fordi bomulden går ud og udvider sig og lukker. Og derfor så står de ofte ude fra april måned til oktober måned, og der er lækker klima inde i teltet hele sæsonen. Så nu har vi dækket bomuld i forhold til polyester. Så har vi også polyester i forhold til nylon, hvor vi har, det er jo selvfølgelig ikke lige her vores tippitelte, men hvad er ellers forskellen på det, når vi kommer i de kategorier? Ja, men der er jo den ulempe ved bomuld, at det er tungt. Det vil sige, det fylder mere, og det er ofte med en bil, at man er ude, når man har sit bomuldstelt med. Men hvis man nu gerne vil gå en tur og have sit telt med, så kan man få både små bomuldstelte mixet med nylon, men man kan også få nylon eller polyestertelte, som er til at slæbe med på tur. Og der kan man have de her tunneltelte, I har masser af forskellige andre telte, også iglo-telte osv., hvor man kan ligesom se de her små trekkingtelte. Og der er jo helt klart vægtfordelen. Det er meget nemmere at slå op, det går hurtigere, så der kan man også nemmere lige hurtigt bygge en camp, når man er på tur. Bomuldsteltet tager måske kvarter til en halv time at slå op, og de andre de tager 3-5 minutter. Så der er også en tidsfaktor, der gør sig gældende der. Ja. Okay, så nu har vi snakket om nyheder inden for bomuldsverdenen. Hvad kan du gøre for sådan en som mig, som er lidt en letvægtstosse? Hvad har du af nyheder der? Jamen, altså der er ingen tvivl om, at letvægtskategorien er jo enormt stærk. Fordi folk vil meget gerne bevæge sig langt over kort tid, og de vil meget gerne have noget med. Der ikke fylder for meget, og de kan spare både pakstørrelse og sådan noget. Og der har vi selvfølgelig tænkt lidt videre. Vi har jo Telemark-serien, som er vores rigtig godt sælgende 1- og 2-personers serie. Og der har vi lavet en ny variant, der hedder Telemark 2.2. Og det nye total ligger i 2 døre. Så man faktisk, hvis nu vi to er på tur sammen, så kender vi ikke hinanden alt for godt. Og så vil vi måske gerne have hver sin dør, frem for at skal kravle hen over hinanden. Så der har vi hver vores dør, plus at vi kan spænde begge døre ud og op og lave view begge veje. Straffen er 60 gram. Det er en hård straf, men jeg tænker, at den er værd at tage med. Pakstørrelsen er nogenlunde det samme, så den er også okay. Så vi kan simpelthen lave en åbning igennem, hvor vi så har apsis i den ene side, og vi har 2 døre, og det giver nogle fede muligheder, når man er på tur. Det lyder da som en spændende ting. Hvad med sådan en mellemting? Fordi nu kan det godt være, at prisen på dem her er lidt over en almindelig mands budget, men hvad så med en mellemting i forhold til vægt, eller i forhold til at komme langt afsted med sit telt? Jamen, heldigvis ved Nordisk har vi jo vores PU-serie og vores SI-serie og vores Lightweight-serie. Det vil sige 3 forskellige serier, hvor man egentlig kan vælge mange af de samme typer telte, men i forskellige materialer. Så hvis man vælger PU-serien, så har man sådan lidt et entry-level niveau, hvor prisniveauet er lidt mere til at arbejde med for de fleste, der gerne vil i gang.
Så har vi SI-serien, som er vores sådan lidt mere hardcore performance. Det er den stærke du, det er de stærke, ekstra stærke stænger osv. Kan holde til det hele hårde brug. Og så er der letvægtsserien, som faktisk er dyrere end den stærke serie, men det er fordi, man går ind og sparer lidt på vægten, men ikke så meget på holdbarheden. Og det gør selvfølgelig, at man nogle gange med produkter som den her stiler mod mere bevidste forbrugere, som virkelig har prøvet det her mange gange, hvor PU-serien henvender sig til dem, der gerne vil i gang, men kom godt i gang og kom rigtig i gang. Jamen, tak for det. Tak fordi du kom og kunne svare på nogle af vores spørgsmål omkring nordisk. Så er der ikke så meget andet tilbage at sige end, jeg håber vi ses i løbet af ugen. Vi har 34 telte opstillet, og der er tilbud på alle teltene. Så jeg håber vi ses. Hej hej.